Motivationsdelen. Der taler man ordentligt om indre og ydre motivation. Og øhm, når vi skal lave kurser med, med gode kurser med vilje, så skal vi have styr på folks motivation. Jeg kan prøve at konkretisere en måde vi arbejder på det. Men først lige øh, de to former for motivation. Vi har øh, kurser til erhvervslivet, det vil sige at nogen melder sig for at få noget på CV'et, så de står til deres næste job. Nogen melder sig simpelthen fordi de gerne vil være bedre. Og det er klart den sidste del, de er nemmest at undervise, fordi de er sådan lidt på stikkerne og siger, når jeg sidder derhjemme og har jeg disse problemer, kan jeg få hjælp til det, mens de andre Nå, men bare hælder på mig og så giver mig et diplom. Ikke? Det, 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 den, det den er altså svært den der ydre motivation, hvor nogen øh, vil have det, bare fordi verden siger, at CV er godt. Øhm, så den måde, vi prøver faktisk at vække den indre motivation, som er den bedste af de to, det er ved runden, når vi starter et kursus op. Um, det, det, er, det er Carsten, min kollega, der har opfundet den her metodik, så han skal også lige krediteres for det. Um, så, så går vi rundt, og hvis han kan høre ydre motivation, når han spørger, hvem er du, hvor er du fra, og hvorfor tager du kurset, så lyder det jo som standardrunden, men der er faktisk, hvorfor tager du det her kursus, der er Nøglen, står og Carsten og lytter efter, hvis han kan høre ydre motivation, så bliver han på den kursist. Ja, men er der andre grunde til at tage kurset, indtil kursisten har formuleret? så vidt Carsten kan styre det, men en indre motivation, og så roser han den og anerkender den. Det kommer også kraftigt til udtryk på vores, den del af vores forretning, der er udbyder kurser til ledige, fordi de kan være ydermotiveret af, at de så siger på det spørgsmål, jamen jeg har meget, fordi jeg håber på at få et job, og det er en, en ydermotivation, og sådan en job er vigtigt. Hvorfor? Fordi jeg skal tjene penge derhjemme. Hvis Carsten kan få drejet det over, at du er her vel også, fordi det er spændende. Ja, jeg vil godt lære det. Ja, du vil gerne lære det. Og så hænger de to ting sammen, så du kan få et job. Så, så det, han skal lige have dem til selv at i tale sætte deres indre motivation. Som er en måde at, at sikre, at det bliver sjovere at være der, og ikke at man er der, fordi man skal som jo er den nemmeste måde at indkapsle kurser for ledige på. Vi har jo simpelthen nogle mennesker, der bare står her. Hvor skal jeg møde? Yes, har I set, jeg er her? Fedt. Så kan jeg bare sidde med slukket hjerne ind til klokken 14.30. Og dem skal vi, det, det ser vi det som vores opgave, at få rystet deres øh, verdensbillede, så de øh, får en egen erkendelse af, at du, du er her ikke, fordi du er i dagpengeland. Du er her, fordi det er fedt, og det skal vi nok hjælpe dig med at se. Det starter allerede ved runden, når Carsten han, han dirker den der lås op. Det er pissefedt. Jeg bliver helt begejstret af at fortælle jer det, fordi det er simpelthen så nørdet niveau, vi er nede i her i den her Apropos iværksætterhistorien, den her sådan nuværende fase, at vi går helt ned. Hvordan laver man en god runde? Det spurgte vi ikke os selv i 2013, da vi lige var startet. Der var det runden for rundens skyld, fordi det gør man.